Den selvforsyningsgrad, vi opnåede i 2022, den er på 80%. Hej, jeg hedder Seyed. Jeg er 44 år gammel, og jeg bor her i det hus, der ser bag ved mig. Jeg er uddannet svagstrømsingeniør og arbejder med hospitalsudstyr. Og jeg vil godt vise jer rundt her i vores hus, så hvis I går med herover. Her er vores hus. Her bor jeg sammen med min kone og vores dreng på cirka 2 år. Vi har fået sat solceller på vores hus, som I kan se. Det er den sygevendte tagflade, vi ser her, og der har vi 22 stykker solceller, som vi har fået sat op. Sammenlagt producerer de 8,2 kW peak, og en årlig produktion har vi i hvert fald set på 8,6 megawatt-timer. Det her anlæg er dimensioneret ud fra, at vi havde brug for, eller et ønske om at få dækket vores samlede strømforbrug i huset, hvor vi både har varmepumpe, men selvfølgelig også lys og så videre. Men vi havde også et ønske om at få produceret strøm til vores elbiler. På det tidspunkt, vi fik solcellerne, der havde vi ingen elbiler. Vi vidste ikke, hvordan det var at have den, og om solcelleanlægget her ville kunne dække det. Men efter vi fik solcelleanlægget installeret her, så har vi prøvet med en elbil, og der kunne vi se allerede i 2022, at der var masser af strøm faktisk. Selvom vi kørte over 20.000 km med den elbil, så var der masser af overskudsstrøm stadigvæk. Og det vi så fandt ud af, at det faktisk er ret fedt at have en elbil, så besluttede min kone og jeg, at vi skiftede vores nummer 2 benzinbil ud med en elbil også. Så nu har vi 2 elbiler, og den strøm, som de her 2 biler bruger, det kommer primært faktisk fra de solcellepaneler, I ser heroppe. Udover det, så har vi i vores hus her har vi en varmepumpe, som selvfølgelig også bruger strøm, og det er til opvarmning af brugsvandet. Men det man kan sige, det er, vores elforbrug, altså det vi køber fra elselskabet, den er jo gået fra at være, før vi fik elbil, var det i hvert fald omkring ca. 4.000 kWh på et år. Den er nu nede på stort set 0. Det er ret let, vi køber nu. Det er kun i november og december måned, at vi køber noget. Og også lidt i januar. Det er det. Og så ellers så er vi selvforsynet resten af året. Stort set. Så det vi køber er faldet til stort set ingenting. Plus at vi købte jo en masse benzin til vores biler. Jeg brugte i hvert fald omkring 120 liter om måneden på min bil, og min kone brugte måske 25-30 liter om måneden på hendes. Det er jo nu nede på 0. Vi køber slet ikke noget benzin mere, og det vil sige, så den emission er i hvert fald helt ude. For det første, så det allerførste, man skal gøre sig, det er, at man skal finde ud af, hvad har man af forbrug på et år. Det skal man kende. Det skal være ret præcist. Vi kendte det ikke 100%, fordi vi har ikke haft huset i så lang tid, så vi beregnede det ud fra det, vi troede ville være virkelighed. Men det er super vigtigt, at man ved, hvor meget forbrug man har. Fordi så er det meget nemt at dimensionere anlægget ud fra det. Så køber man ikke noget, der er for stort, man køber heller ikke noget, der er for lille. Det er det allerførste, man skal gøre. Det næste, som vi har gjort, som jeg mener er hovedårsagen til, hvorfor vores selvforsyningsgrad er så høj, som det er fordi det er batteriets størrelse. Det er vigtigt, at man vælger et batteristørrelse, der passer til ens behov. Efter min mening, så må batterikapaciteten være større, end det man egentlig tror, man har brug for. Dels fordi, at ens forbrug kan stige. Det kan også godt, man skal også tage hensyn til, at dit batteri det degraderer med tiden. Og det er altid også godt at gå en lille smule højere op, end det man egentlig har brug for. For at have nok strøm til de timer, hvor solen ikke skinner. Vi har altså den fordel, ud over batteriet, at vi har elbiler. Og det vil sige, at den overskudsstrøm, som vi har, som vi ikke kan have i vores batteri i huset, jamen det overfører vi så til vores biler også. På den måde så gemmer vi rigtig meget af det strøm, vi producerer, som vi så kan bruge senere. En sidste ting, som også er super vigtigt for at få en høj selvforsyningsgrad, det er, at man også planlægger en lille smule i forhold til vejret. Hvis man ved, at det bliver rigtig godt vejr i morgen, med masser af sol, så kan der være en idé at vente med at for eksempel vaske sit tøj til det i morgen.
og bruge den strøm, mens det bliver produceret, i stedet for at gemme det, og så bruge det om aftenen. Så der er for meget tab i det der. Vi bruger egentlig ikke så meget tid på det, men vi er sådan lidt opmærksom på, at jamen, okay, vi får et super flot dag i morgen, så hvad skal vi bare tøjet i morgen i stedet for i dag, hvis det kan vente. Det vigtigste for mig, det anlæg, jeg fik, var kvalitetsprodukt. Det vigtigste var, det var et ordentligt firma, der leverer noget godt, nogle gode performance-tal og også god garanti osv. Det næste er selvfølgelig, hvem kan udføre arbejdet ordentligt og til en fair pris. Og der havde jeg så fat i flere, som jeg fik tilbud fra, men jeg fik et rigtig godt indtryk af Viasol fra 1,5, fordi at det jeg ligesom fik mit tilbud og kiggede det igennem og fik tingene forklaret, jamen så fandt jeg ud af, at for eksempel når man kommer og installerer panelerne, som man kan se heroppe, jamen det er altså professionelle tagfolk, der kommer og installerer det. Og for mig, der ikke ved så meget om sådan noget her, der var jeg også meget i tvivl om, kan der komme vand ind, kan det her blive utæt, og hvem er det, der går op og roder med taget, fordi det er jo som boligejer, er det jo en af de ting, man er sådan lidt nervøs for og bange for, at det bliver gjort rigtigt. Så at høre det, at der kommer nogle folk, som er tagfolk, professionelle, som gør sådan noget her, det var ret fedt at høre. Så var jeg interesseret i at få hele pakken leveret. Jeg var ikke interesseret i at købe noget fra det ene leverandør og noget fra det andet, og få et tredje firma til at montere det. Det havde jeg simpelthen ikke tid til, jeg eller ikke kendskab nok til det her teknologi, så derfor så valgte jeg at få det hele leveret i stedet fra. Jeg havde fat i flere, som sagt, og heriblandt også jer, og jeg fik et rigtig godt indtryk af den person, jeg snakkede med. Han var nem at få fat i, han var rigtig god til at forklare. Jeg havde rigtig mange spørgsmål. Jeg har e-mails med 10-12 spørgsmål, som jeg sætter her. Fordi når man er ny og skal til at lave sådan en lidt større investering, så har man jo mange spørgsmål, og når man ikke har set et anlæg tilsvarende et andet sted live, så er der bare mange ting, man er i tvivl om. Og hver gang jeg sendte den her mail afsted med mine mange spørgsmål, så blev jeg faktisk ringet op. De fleste af de gange, hvor han ligesom gik det igennem med mig og svarede på mine spørgsmål per telefon. Og det var rigtig dejligt. Jeres tilbud er meget overskueligt. Den inkluderer det hele. Jeg skulle ikke gøre noget andet, end at jeg skulle ringe og melde til ejeren af elmåleren, at nu skulle den sættes op som summationsmåler. Det er det eneste, jeg skulle gøre. Alt det andet, det blev klaret via Viasol, /1,5. Og så alle det her ting, lagt sammen med det, at jeg fik det kvalitetsprodukt, jeg var ude efter, til en, synes jeg, fornuftig pris, gjorde, at jeg valgte ja, og det har jeg været tilfreds med. Jeg synes også, de mennesker, der kom og udførte de forskellige arbejder, det med at installere panelerne og batteri osv., de var rigtig gode til at komme ind og snakke med mig omkring, jamen, hvad skal der ske i dag? For eksempel så de tagfolk, der kom for at montere det her op, de spurgte mig, hvordan vil du have det placeret? Skal det være på den ene side af huset, eller på den anden side af huset, eller skal det være i midten? Og det er bare fedt, at man ligesom bliver inkluderet, og har mulighed for ligesom at give sin input til det. Det jeg havde af ønsker dengang, det var, at jeg sagde til den, at prøv at montere den i midten, men sørg for, at den er monteret på en måde, så det er nemmere at udvide, hvis der er jeg får behov for det. Og det gjorde de så. Og det synes jeg er fedt. Det samme med det, vi fik installeret og sat batterierne op og inverteren. Der blev vi også igen enige om, hvor skal det stå, og hvordan skal det være, og arbejdet blev udført til tiden, og sådan som vi havde aftalt. Og der har ikke været noget siden det blev sat op. Så det har bare kørt, og det har været dejligt. Så det har været et positivt oplevelse for mig fra start, fra dengang jeg tog fat i til det blev leveret til mig, til det blev installeret og sat i gang, og indtil nu. Jeg har ikke haft noget servicebehov, men jeg har haft et spørgsmål omkring, hvordan man ændrer en setting. Det har jeg så også fået svar på, så hele vejen igennem har det været rigtig godt at være kunde hos jer.